Jeg vil i dag præsentere et telt fra Heimplanet, der er pusligt og som ikke fylder nær så meget som det telt, jeg normalt bruger. Normalt bruger jeg et TLT-telt fra, jeg tror jeg har købt det i Spejdersport eller sådan noget lignende. Det er et 3-personers telt, og det har jeg brugt masser af gange, og det er rigtig godt, hvis man kører 2. Der er masser af plads, der er en god apsis i, med alt det udstyr, man nu skal have med til 2 personer, hjelme, overtøj, regntøj og hvad der ellers er. Men når jeg kører alene, så har jeg faktisk hellere vil have et mindre telt, og det vil jeg egentlig vise jer nu. Det er et Heimplanet. Det vejer ca. 2,6 kg, hvor TLT-teltet det vejer ca. 3,5 kg, 3,6 kg. Så der er en lille smule mere vægt at spare. Størrelsesmæssigt måske en lille smule forskel, men ikke det helt store. Det sjove lidt ved det her, det er, at det er pusligt. Og det har jeg været lidt spændt på, hvor hurtigt man kan få det op, og hvordan det ellers fungerer. Jeg har kun prøvet det en gang, som sagt, og der fungerer det ganske udmærket. Så lad os nu se, om jeg også kan finde ud af at præsentere det for jer. Det er ret dyrt, synes jeg faktisk, hvor jeg tror, jeg gav omkring 3600 for TLT-teltet, hvor jeg må op og hente den her for en 5.000 kroner, købt i Tyskland. Skal du have den på friluft.dk, så koster den rundt regnet 6.000 med camouflage. Du kan købe den for 2.000 mindre, altså omkring de der 4.000 kroner, og så er det et hvidt telt. Og ja, jeg synes sgu ikke, at et hvidt telt det passer så godt ud i naturen, men til en festival, hvor du skal komme hjem med mørke, så er det måske ganske udmærket. Men det her, det synes jeg, det er rigtigt. Men for at få pumpet sådan en kalorisk op der, så skal der selvfølgelig noget luft til. Nogle har jeg set, de vælger en elektrisk pumpe. Jeg tyrer mere til det der keep it simple, så jeg er sikker på, at det virker hver gang. Og jeg har valgt en lille pumpe. Der skal selvfølgelig pumpes et par gange, men jeg tror en 1,5 minut eller sådan noget, så tror jeg sgu godt, den kan komme op og stå, som man siger. Men lad os prøve det. Der er en meget fin parkpose. Pløkker. Og selve teltet. Selve luftdelen består af 2 pontoner, som hver har en ventil og en ventil over på den anden. Når de så er pumpet op, de hænger faktisk sammen. Men som en sikkerhedserstatning, så når man har pumpet begge pontoner op og teltet står, så kan man lige lukke den af her. Og det kan man, fordi at hvis man skulle være så uheldig, at en af dem, der går hul på, så er det ikke sådan, at det hele falder sammen ned om en. Så kan en af pontonerne faktisk godt holde teltet oppe, indtil man kan komme ud af teltet næste morgen og få lappet det og komme videre. Nå, men lad os prøve at få pumpet den op. Lige husk at lukke ventilerne ordentligt. Ellers kan vi jo blive siddende her længe. Så hiver jeg pumpen ud igen. Trykker sikkerhedsstoppet ud.
Og så er det egentlig bare at plukke Calidorius. Men jamen, der står det jo fint. Skal vi prøve at kigge ind i? Der er sådan en lille fin krog her. Man sætter op i det her øje her. Og så kan man jo tage den lille eller den store indgang. Jeg prøver at sætte det op, så vi kan se, at vi har befundet luft en dansk varm sommerdag her. Der er selvfølgelig åbning i begge sider. Og det kan være, at man lige skal spænde op her lidt. Sådan der. Og en lille lomme er der her. Og få den væk. De siger 1 til 2-mandstelt. Altså med udstyr, så vil jeg sige, om man er glad for hinanden, ja, bevares. Men som etpersonstelt synes jeg, det er rigtig godt. Der er plads til lidt udstyr herinde, og der er en lille smule apsis, når den der kommer ned. Ikke særlig meget. Men nok til lige, at der kan stå et par støvler, eller ligge en hjelm, eller et eller andet. Der er åbning på den anden side også. Så sådan ser det ud. Vi kan da prøve at tage et kig helt ind. Der er plads til lidt ting i de små lommer her. Her. Så hvis jeg husker, så er der også lidt heroppe, man kan lægge af heroppe. En lampe eller et eller andet. Så jeg vil sige, der er god plads til 1, meget lidt plads til 2. Og en lille smule apsis her. Er det en meget varm dag, så kan man jo åbne begge sider, og så er der god luft i teltet. Super lækkert telt. Når man så gør det lidt lækkert for sig selv, og det vil man jo gerne, så har jeg købt sådan et lille ground sheet, som man kan lægge under teltet, når man slår det op. Det er praktisk, hvis det er en lidt mudret undergrund, man har, eller der er lidt snavset. Det er også praktisk, når du skal pakke teltet sammen. Så har du en ren overflade, hvor teltet er stået på, du kan pakke sammen, og derefter så kan du ryste eller aftørre det her underlag, som er lidt nemmere end at begynde at skal tørre bunden af teltet. Det koster små 500-600 kroner. Jeg synes, det er det værd. Men det er op til en selv. Det går faktisk ud og dækker, så den har hele teltets form, også inklusiv apsis, så du har også et tørt underlag at stille dine ting på. Den kan jeg anbefale. Jamen, mere har jeg ikke at sige om det telt. Alt i alt dyrt, men godt. Tysk kvalitet. Let at slå op. Lidt sjovt også med det der pumperi. Yes, det var det. Tak for den gang. Eventuelt give en thumbs up, kom med en kommentar, eller subscribe gerne. Tak for den gang. Jeg er klar over, at lige så snart jeg har slukket kameraet, så er der jo nogen, der sidder derude og tænker, ja, hvordan er det så at få slået ned? Det tager sikkert 100 år, det er ikke til at få ned i sin pose igen. Den ene gang, jeg har prøvet det, var det ikke noget problem, men det kan da komme an på en prøve. Jeg tager stille og roligt, og så lad os se, hvordan det er. Vi må hellere starte med pløkkerne, som jeg har for vane til at glemme på stykker af.
Som sagt, jeg har kun brugt det en gang, men jeg har så gengæld også kun mistet en pløk. Så. Så pløkkerne. Altså prøv lige at høre en gang. Der skulle smæk på. Så åbner jeg ventilerne her. Nu skulle jeg jo til at sige, nu plejer jeg at gøre. Ja, det kan jeg jo så ikke sige. Men jeg gjorde sådan her sidst, for at få det værste, eller det meste af luften ud. Og så kommer der altid, er den bestået, eller ikke bestået. Det finder vi ud af nu. Voilà. Det var så det. Nå, jamen, det gik vel okay. Kæft, en amatør, mand. Så står han og går helt ud af billedet til sidst, mand. Hvad fanden sker der? Kæft, det er godt, der er ingen, der ser det.